Okay, nu tager jeg bare ind, og jeg holder på næsen. Hej og velkommen til den her video. Jeg har været ude i Normal i går og købt nogle forskellige ting, og dem skal vi så smage på i dag. Så jeg har en bunke herovre med alle tingene, så trækker jeg lige ned. Det er noget af det, jeg synes var klammest. Sådan nogle... Ja, vi ved ikke, hvad det er. Nu prøver jeg bare. Og jeg kommer også til at rate dem, hvor gode de er fra 1 til 10. Det dufter virkelig. Oh my god. Prøv at se den. Det ser lidt mærkeligt ud. Okay. 3, 2. Ej, det smager mærkeligt. Jeg tog den med vindrue. De er lidt søde og gode på samme tid. Jeg rater dem 6 ud af 10. Ej, det var nogle af dem, der skulle være virkelig sure. Det er den her. Med sådan noget. Det er sådan nogle vingummier med frugtsmag. Det dufter virkelig sødt. Det ser sådan her ud. Jeg kan lige se på den pakken. Ej, det er faktisk rigtig sur. Jeg vil måske rate dem. Fordi jeg godt kan lide surt slik, og de er en lille smule sur, så rater dem 8. Ej, det er nogle af dem, jeg har glædet mig til. Det er dem her. Små planeter omskidte. Ej, de er så sødt. Prøv at se. Okay, jeg tager en. Ej, der er sådan noget inde i. Det er sådan vildt sure, men vildt gode. Dem giver jeg 10 ud af 10. De er vildt gode. Ej, nu skal jeg ikke tage flere. Nej. Nej. Det var den sidste, der var tilbage derinde. Så ja. Det er virkelig surt, ikke? Ja. Jeg tror også, det er virkelig surt. Ej, den er sådan helt grøn. Jeg skal lige prøve at se den. Ej, den er ikke sur. Færdig. Men er ikke meningen, at det skal være surt, så jeg prøver lige at læse. Hvis der står ultra surt på, og så er den ikke surt. Meget lidt sur. Sådan meget lidt. 8. Skal jeg æde det her? Skal jeg æde det her? Jeg vil bare have det overstået, det her. Bare have det overstået. Jeg gider ikke til at smage det. Ej, du skal lige dukke det. Jeg kan ikke. Ej, jeg kan ikke lide at dukke det. Ja. Okay, nu tager jeg bare ind, og jeg holder på næsen. Ej, det er ikke så slemt. What? Det lugtede alt for meget sødt. Det lugtede rigtig sødt. Du skal lige smage, de er ikke så slemme. De er ikke slemme. Men jeg føler faktisk godt, at jeg kan lide dem. Fordi jeg godt kan lide dem, så får den en 9 ud af 10. Der kom det søde lige. Nu kom Nerds. Det er Nerds. Og det kender I alle sammen. Nu vil jeg spise den. Kan man se den? Nu vil jeg spise alle dem her. Også den her tæt på. Now we try it.
føler ikke, jeg kan smage. Der er sådan helt smag af. Okay. Jeg rater de her. Måske. Ja, jeg kan ikke så godt lide den. Så jeg rater den 5 ud af 10. Og så tænker jeg nok, mener du ikke kan lide nuts? Jeg kan bare ikke lide dem her. Ej, det er den. Prøv at se. I kan huske den her. Ikke også? Og nu skal jeg til at smage den her. Det gør det, at den lugter endnu fælere. Ej, jeg kan ikke lugte noget. Det dufter endnu fælere. Seriøst. Jeg holder mig seriøst for næsten for den her. Oh my god. Den er sygt dårlig. Den smager ikke bedre end den anden. Det smager næsten af det samme. Den grønne ikke. Jeg giver den grønne. Den er ikke engang med på en skala, jeg giver den 0 ud af 10. Fordi den er vildt dårlig. Kysten lugter fælere end manden. Det gør den også. Okay, nu har vi kun 3 ting tilbage, og det er nogle meget gode ting. Det er Warheads. Og den glæder jeg mig ikke til at smage. Ej. Seriøst. Det er små vandmeloner i forskellige farver. Og der står også Warheads. Der kom duften lige af det sureste. Jeg tager det for den her. Ej, den er virkelig let at bide i. Virkelig let. Jeg har aldrig mærket en vingummi, der var så død. 3, 2, 1. Smager lidt af parfume. Jeg vælger måske. Jeg kunne bare ikke blive med at tage det med, men jeg vælger den. Men jeg synes faktisk, den er lidt syntetisk og lidt god på samme tid. Så jeg vælger den. Selvfølgelig 7. Og jeg tænker, at vi skal tage de her to på samme tid, fordi det er noget, der ligner det samme. De her to kiks. Vi starter med den her jordbær, og den har jeg ikke glædet mig til, for jeg tror, den bliver virkelig syntetisk. Ej, hvor er det cute. Ej, pakken er så cute. Prøv at se, den her pakke, og så kig på den her. Ej, hvor er det cute. Dufter virkelig syntetisk. Virkelig. Ej, hvor er det cute. Kig, prøv at se den. Ej, hvor er den cute. Nå. Lad os teste den. Ej, der er sådan noget jordbærfølge i. Dem her, dem giver jeg faktisk 10 ud af 10. De er virkelig. Og de ser også bare så cute. Sidste ting tilbage. Hvis I ikke hørte, hvad jeg ratede den, så ratede jeg den 10 ud af 10, for jeg elsker det. Du skal smage den samme bare i vanilje. Og det har jeg glædet mig til. Det var den, min veninde Ella, hun fik. Den synes hun smagte fucking godt. Nu skal vi så blander. Ej, prøv at se, den pakke, den ligner jo den her bare gul. Ej, jeg kan bedre lide de pinke end den her. Jeg kan bedre lide de pinke. Så jeg lige vist fyld ud inden. Der er sådan et hul bagpå. Det er mærkeligt. Og mit fyld. Jeg synes ikke, at jeg er så god, fordi jeg kan ikke så godt lide vanilje, så skal der et eller andet ovenpå. Jeg kan ikke så godt lide ren vanilje. Og jeg synes, de smager
ren vanilje bare lidt dårligere. Så altså meget lidt dårligere, så jeg giver den 7. Til næste video. Jeg fik de her 2 med. Og jeg ved ikke, hvad jeg lige skal bruge. Vi ses!